lokal, mand. Det sted her, det er stort. Kig rundt med den der ting der. Er det ikke tilbage til starten? Det her, det er tilbage til starten. Ja, nu har vi gjort jo, den er åben. Hej, her er det Mollischer. Du kan ikke nå mig herfra. Hihi. Okay, det kunne du godt. Au. Det er sidste gang, jeg taler. Sådan tændte Mollischer. Jeg er bange for, at jeg skal forbi dig igen her, det Mollischer. Kan du blive distraheret af Firecrackers? Må jeg præsentere dig for en ting, der hedder Firecrackers? Her, det Mollischer. Jeg kan ikke engang huske, om de bliver fascineret af dem, men... Vi må håbe. Jols. Aha. Restore the power source. Kdink. Dut. Hallo? Med stykker. Indsat ny mønt. Good job. Right, now head back to the decontamination room. You know, I suspect even if Zara had been able to leave the quarantine, he wouldn't have. He and the operative both felt the need to stay and help people. Yeah. Jamen, det var sgu en fin mand, ham Siri. Nå, nu skal jeg bare forbi her, demolisher igen. Easy. Goddag, demolisher. Idiot. Oh, push the button by the door to begin the process. Så skal jeg et lille sauna-tur her. Jesus. Effektivt. Må jeg komme ind nu? Lad os se, hvad der venter for enden af tunnelen. Toilet. Jeg skal nok lade være med at lave den dumme joke igen, bare rolig. Jeg har ikke trængende mere. Jeg skede bukserne, da der var jeg så. Det må lige sige, hun. Hej, Rice. Crane, glad to be finally shaking hands with you. Now, let's have those tissue samples, shall we? Der er noget virkelig skummelt ved det her. Hey Doc, you mind if I show you a photo? No, just one minute. Billedet af min penis. Jeg synes, du skal bedømme. Just let that run. That's gonna take quite a while. Now, what was it you wanted to say? Hey, that's him. That's the GRE operative I was telling you about. What's his name? Amir. Yes, Amir Goreshi. What are you doing with a picture of him? We had a mutual friend. The samples are still viable. That's good. With some luck, your trip here won't have been for nothing. Where's the rest of the data, by the way? I know Zara prepared two packages. Yeah, I'll have to get back to you on that, Doc. Right now I have some GRE shitheads to confront. GRE? Crane, you watch yourself around them. Their public face is a lie of epic proportions. Those people are all heartless, lying bastards.
I hear you, Doc, and thanks. I'll be in touch. Okay, der var der ikke så noget skummelt ved alligevel. Jeg ved ikke, om jeg er skuffet, men... det var så lang en proces, og jeg var bare sikker på, at al den ballade ville være til ingen nytte, fordi der er sket et eller andet. Bag kom i slippen. Helt en flotte selfie, mor. 10 ud af 10 selfie. Vild selfie igen. Nå. Lad os kontakte Grete. Hvor gør jeg det hen? Jeg kan ikke gå den her vej her, når jeg skal. Udenom. Igen. Se et råd, du har her. Skal jeg hele vejen ud herfra for sådan at kontakte dem igen? Vi må... Jamen, det skal jeg vist. Leave the laboratory. Here we go. I met Camden. He was very excited to see Zara's samples. He says if he can get the rest of Zara's data, there might actually be hope of finding a cure. Det er sådan det, vi håber på, jo. Listen, Crane, I gotta reiterate. You better watch your back, your front, and both sides with those GRE bastards. They'll screw you if they get the chance. I know, Doc. I'll be careful. I just need to figure out where things stand. Nu står lige her. Spinder rundt i en cirkel. Whee! Det er midt om natten. Yep. Det er midt om natten. Og der er en safe zone lige der, jeg kan skynde mig over til. Og nu er min vej jo blokeret. Gå lige derover, tak. Så jeg lige kan snige mig forbi. Hvad er det nu for sted? Kom med væk! Hallo? Crane! Løb! Når jeg siger, du skal løbe! Der kommer jeg ikke forbi! Fuck sake, man! Jeg kan ikke komme der forbi! I'm tripped, I'm trapped, I'm trooped! Gå væk! Du kunne bare dø, jo. Altså... Hvad kan der ske ved det? Oh, nice. Kom der flere. Løb nu, Crane! I løber rundt i cirkler lige nu. Jeg har ingen sted at løbe. Jeg var fanget. Rip. Se selv, så er jeg i sikkerhed igen. Ved universitetet endda. Hvor langt? Okay, det er ikke særlig langt, men... Jeg vil gerne vente til næste morgen. Hvis jeg kan det, tak. Sådan der. Godt med noget nattesøvn. Det var jo nu længe siden, at Crane han har fået det, kunne jeg forestille mig. Du-bi-du-bi-du. Wow. Crane, du snublede vist. Åh, væk, jeg elsker dig. Det er ikke lige, hvad den tænkte, men okay. Skal jeg hele vejen op? Jeg tror, jeg skal hele vejen op. Desværre, Marker, jeg har ikke tid til dig.
Hver mand for en selv. Jeg har lavet så mange survivors dø på den måde der. Jeg er sgu lidt af et svin. På det punkt. Men, ja. Yeah. Det er sådan en ballade at redde dem hele tiden, synes jeg. Er der virkelig en? Måde jeg kan komme op her på, hallo? Okay, der var her. Det er sådan en opgivende suk, der kommer med, som for det meste betyder, at... ja, det gider jeg ikke rode med. Der var vi. Og så er det som regel, at inden jeg kommer med de opgivende suk, så er jeg cuttet i videoen, så folk ikke kan høre det. Men nu fik folk det at høre, fordi jeg sådan lidt ikke vidste, hvor jeg var på vej hen. Hey Troy, I give the samples to Dr. Camden. Now I'm gonna go have a little talk with the GRE. And what are you going to tell them? Everything. I'll meet you later, Troy. This is Crane, do you copy? Kyle Crane, you can hear me, can you not? No. Rise. Where are you? Exactly where I should be, atop my own tower. Of course, mine is not quite complete, but... It still stands as a monument to chaos, to entropy, to what it means to be ruled only by oneself. I'll kill you for what you did to Jade. For everything, I'll fucking kill you! I had hoped that would be your attitude. You see, we are at war, you and I. A war of opposing philosophies. A war to see whose vision of the world proves true. Come, Crane. Come and challenge me. What is it you Americans are so fond of saying? I dare you. You know what? Forget it. There is no war. There's only your fucked up outlook. Go to hell. Oh, no, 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 no. I won't be going to hell. I will be leaving Arando, you see. I have made a deal with our GRE brothers, using your very own communicator, no less. They know I have all of Dr. Zera's research data. They call it the keys to the kingdom. Very shortly, a helicopter will come and take me away. Imagine the damage I shall be able to do outside the confines of these walls. Of course, if you think you can stop me. You crazy son of a bitch! That is what I had hoped to hear. Come and find me, Crane. Let us finish what we began. Det var ikke Tira i det der i hvert fald. Eller Grete. Grete! Nå. Okay. Jeg har mig en survival rank, jeg kan få lidt op. Learn how to use weapons blueprints more effectively if you'll score more critical hits. Ja, jeg tager bare den her med skjoldet. Jeg tror, jeg har et skjold på mig stadigvæk. Eller ikke? Nej, det havde jeg ikke. Den smider væk, fordi jeg ikke havde den der ting, jo. Fik mig også blueprint der. Okay, hvor langt er det der væk? Det er ikke engang særlig langt væk igen. Det må være den sidste bosskamp, det der. Nå, så lad os da komme derhen. Get that bastard! I har ikke set noget. Jeg har ikke. Jeg har ikke. Jeg er bare en pipfugl. Så så. Ser ud til, at jeg også skal længere op. For at komme op til Rise. Det var lige mobiltelefon. Det var lige det, jeg havde brug for. Tig stille. Okay, jeg skal have fundet længere op herfra. Der kan ikke komme ud, desværre. Åh, wow. Crane. Fantastisk. Godt gået. Så, det er vist herop. Og jeg fik mig også lige... genopfyldt mit lager af ammunition. Til... mine våben, pistoler og sådan noget. Shotgun, rifle. Alt det gode skidt der jo. Prøv at se.
Synes ikke rigtigt, jeg kan finde indgangen til det her. Hallo? Ah, okay, det er lige her. Tror jeg. Håber jeg. Tino stille. Okay. Sewers? Er det kloakken, det her? What? Hallo? Rice made a deal with the GRE. Now he's about to escape from Haran with the rest of Zara's research. I can't let that happen, and Rice knows it. Det er en rette mentalitet, Crane. Sådan. Lad os få stoppet Rice. Forhåbentlig. Jeg har sådan ventet på slutningen i et godt stykke tid nu, og nu vil jeg gerne snart have den. Fordi det er bare rart med følelsen af, at det er slut. Men også selvfølgelig lidt trist, at det er slut, fordi at det er et meget godt spil der, synes jeg faktisk. Virkelig undervurderet. Og skammer mig også lidt over, at jeg ikke har spillet det før nu, selvom jeg har haft det i okay lang tid. Men der er også været andre spil og sådan noget, som selvfølgelig også har været spændende, men... Det har ikke skuffet mig det her overhovedet, det her, altså... Måske på enkelte ting, men det er sådan bare lidt mere udfordrende, hvis man kan sige det. Det er i hvert fald ikke sådan, at jeg kigger på det her spil her, og er fuldkommen... Det fortryder jeg, at jeg startede en serie med. Og fortryder, at jeg brugte penge på det. Nej, nej. Hvis lige jeg har været her. Noget, der ligner det her. Jeg ved ikke, om det bare mig. Det her, det er overhovedet ikke Sewers. Hvad er det for noget? Den sagde, at jeg var på vej hen i Sewers. Eller jeg skulle ind i Sewers. Men det er det her jo ikke. Tørstede spil. Nej, jeg kan ikke se mappet, altså. Jeg kan ikke se, hvor der jeg skal hen. De her døre åbner sig jo ikke. Måske er det dernede. Her igennem, jeg skal. Confront Rise at the top of his tower. Ja, yeah, ja. Yeah. Skal lige have samlet alt op på vejen, jeg nu kan samle op. Fordi det er så vigtigt at få gjort det jo. Dumme cykel lørmest står i vejen for mig. Den cykel er i ledetoget med Rise. Den gider heller ikke have, så den skal gå hen og konfrontere ham. Dygtig cykel. Ja, du er her igennem. Skal jeg? Nå, det er det hernede, der er Sewers. Det er nok det, jeg skal igennem, så. Dukke, dukke, duk. Kan jeg sådan se? Nå, okay, jeg kan overhovedet ikke se noget som helst her. Intet kort. Oversigt over det her. Jeg har i hvert fald været her før, det ved jeg. Det kan jeg genkende. Men nu ved jeg heller ikke, om alle kloakker jo ligner hinanden i det her spil her. Det kan jo sagtens være. Jeg burde ikke løbe noget mere. Sådan. Kan sagtens jo. Kan godt. Må godt. Vil godt. Der kommer jeg ikke igennem i hvert fald. Måske ikke, hvis jeg er på vej i den fuldkommen forkerte retning. Fordi der er ikke rigtig sådan nogen indikering af, at jeg er på vej, der ikke rigtig... Okay, det er det nyt. Det har jeg ikke set før, det her. Åh, det er så svært at regne ud. Hvad skal jeg her? Hvad skal jeg mon her? Hvordan kommer jeg videre? Jeg kan ikke se det. Der får vi vierne. Opsidisse. Det er så kompliceret parkour, det her. Det er slet ikke til at finde ud af. Man kan også høre på crane, den har det rigtig hårdt. Kan jeg nu derop? Kan jeg ikke. Kan jeg sådan nå herop? Det kunne jeg heller ikke. Nej! Nej! Crane! Skal jeg ikke falde ned? Hvis bare der var en box, tekstboks, der sådan kunne spørge mig, har du lyst til at falde ned? Tryk ja, hvis du vil. Tryk nej, hvis du vil fortryde. Det havde hjulpet mig en del. Et par gange. Fordi jeg sådan er faldet ned ved uheld. Så hårdt. Hallo. Op med dig. Fedt.
Åh, dagslys. Det får jeg ikke at se længe. Har jeg fornemmelsen af. Ja, okay, det gjorde jeg så alligevel. Der er en genvej her, ser du til. Jeg er det der smuttet? Farvel! Jeg vil ikke derud! Jeg vil ikke derud! Jeg vil ikke derud! Nej, det er ikke fordi, han er så slem igen. Hadde det mig aldrig sjovt.